Hej og velkommen til min video, Narbo. Når du har lært krop, sind, sjæl og følelse, så downloader du dine minder. Du kan downloade dine minder fra fortiden med hjælp af krop, sind, sjæl og følelse og ved at meditere. Jeg kan huske meget lang tid tilbage. Jeg kan huske helt tilbage fra fortiden. Og når man downloader sine minder, så er de upædagogiske, de bliver straffet, og de pædagogiske, de bliver belønnet. Sådan er det. Og vi er i 2015. Nogle af os er furries. Og for de fleste furries ringer det for ørerne. Og hvis det ringer for ørerne, så skal det bare lade som ingenting. Fordi det menneskerne vil have furriesene til. De vil have furriesene til at hisse op, så de kommer op i slåskamp med menneskerne. Menneskerne, de vil gerne slås med furries. Mennesker og furries, de kan ikke rigtig lide hinanden, men man prøver at finde en konfliktløsning, eller mødes på midten, så det bliver det gode imod det onde. Det skal være sådan, så det bliver det gode imod det onde. De gode mennesker og de gode furries, de skal arbejde sammen mod de onde mennesker og de onde furries. Sådan er det. Altså, let me think about it med i det forhold. Yes. Vi skal til en af vores yndlingsaktiviteter, næst efter quizzen og kontanthjælpskrigerne. Det er selvfølgelig vores daglige opsummering, dagen i overskrift, hvor vi lige skyder genvej. Jeg elsker nyer. Sådan og jeg er også et familiemenneske. Sådan en, du ikke kan. Jeg elsker nyere, og jeg er også et familiemenneske. Og jeg støtter afrikanske mennesker. Og jeg støtter også hjemløse mennesker. Der findes også hjemløse furries. Der findes fattige mennesker, og der findes fattige furries. Og furries, I er meget generende, I er meget menneskesky. Fordi der er nogle mennesker i onde, og de råber efter furries, og det ringer for ørerne, for mange furries. Men ude på landet, der er det for det mest stille og roligt, men inde i byen, i København eller Aarhus, der kan det godt ringe mange gange for ørerne, for furriesene, både sommer og vinter, efterår og forår, hele året rundt. Kan sagtens ringe for furriesene inden i København og Aarhus. Jeg er en furry, men det er ikke godt at vide, hvad for en furry er. Jeg er en furry, det er rigtigt. Og jeg er fra fortiden af, meget langt tilbage. Jeg er en gammel furry. Og jeg kan downloade minder helt tilbage fra fortiden, som ingen kan huske tilbage til. Jeg elsker dyr, og jeg har foder på mit fuglebræt, så jeg venter. Enten i dag eller i morgen kommer der fugle på foderbrættet, for de fuglene, de skal også overleve, når de venter. Så må man jo hjælpe dyrene med at fodre dem ud i naturen. Så jeg har lagt fuglefoder på fuglebrættet. Og som I kan se, så har jeg også en hund. Valder? Ja, han er så sød. Han er beslægtet med ulve. Han er beslægtet med ulve. Og så har jeg også fugle, kanariefugle.
Jeg er engelsk og nyer, og de har masser af legetøj, salat, mad og vand. Madgang, legetøj, gynger. I har det hele. Og godt nytår, alle sammen. Godt nytår. Og hvis jeg skal stemme politisk, når jeg skal stemme til næste valg, så tror jeg, vil stemme på Socialdemokraterne. Jeg tror, jeg vil stemme på Socialdemokraterne, når der er politisk valg næste gang. Jeg er en ægte furry. Jeg er en ægte gammel furry. Jeg er en meget gammel furry. Og jeg spiser alt muligt. Jeg spiser svinekød, oksekød, fisk, kylling. Men det er jo det med, at det stærkeste dyr overlever i naturen. Og det stærkeste dyr i naturen, det er en løve. Men jeg er ikke nogen løve. Men det stærkeste dyr i naturen, det er en løve, så man skal passe på løverne, for de er det stærkeste dyr i naturen. Den kan også være meget farlig, hvis man kommer for tæt på den. Så I må have en god søndag. Kan I have det godt? Hej hej. Malte? Ja, du er så sød.